Hej, mit navn er Bjarne Bentzen, og jeg har brug for din hjælp. Din stemme kan være afgørende for, om jeg bliver valgt ind i repræsentantskabet i Tryghedsgruppen til januar. Er du forsikringstager i Tryg eller Nordea Liv og Pension, er du automatisk medlem. Og som medlem har du mulighed for at bestemme, hvem der skal vælges ind i din region. Jeg har været i repræsentantskabet siden 2001. De sidste 5 år har jeg været formand for Trygfondens regionale råd i hovedstaden. Jeg går til valg for at sikre og videreføre det utrolig vigtige arbejde, som Trygfonden gør for os alle i Danmark. Det er for eksempel os, der sørger for, at der er kystlivreddertårne ved de danske strande. Og det er også os, der sørger for, at der er en hjertestarter i nærheden af dig. Og blandt andet sørger vi for, at 10.000 af mennesker hvert år kommer på førstehjælpskursus. Det redder mange liv, og det giver dig tryghed. En stemme på mig er en stemme på at fortsætte det utrolig vigtige arbejde i Trygfonden. Tak.